Værsgo at ved. For mig har det mest handlet om vi trængte til på oplevelse. Hvad skal han? Jeg har alligevel ikke kunnet tage en det var det hele, hvis han var der. Jeg tror ikke, I gøre det for meget, så vælger den. Så ligger det. Jeg får lige noget bræt. Jeg vil skade nu. Ja. Mamma? Ja. Har vi lille Ja. Har vi lille Louise, brug vendingerne. Han er god til vendinger. Nogen sætter plads, så det kommer altid på. Og nogen... Hold da op, mine damer og herrer. Jeg tror, Louise har hørt efter, hvad der var, du kunne sagt derude på sidelinjen. Der, du skal bare tage små vendinger, Louise. Det har hun også gjort for tiden. Den var 22,9. Så nu er du på en dårlig i første plads. Hvis du har sat banen op i dag de sidste 2 minutter, så fat på banepersonale.